Hvem er du? Hvor kommer du fra? Det er et spørgsmål, som vedrører os alle sammen, og som vi alle sammen tænker over. I 1859 gav Charles Darwin sit svar i bogen om arternes oprindelse. 12 år senere, i Menneskets afstamning, fokuserede han på mennesket, vores egen store historie. Til århundredes festival ved Domkirken kan du komme ned og få en lille bid af den store historie.